Så er vi jo kommet til Minecraft nu. Ja. Vi skal lige til Black Market med den her globus-server. Ja, vi skal lige til Black Market. Jeg skal ind og sælge de der 8 brød, jeg har. Så jeg kan blive brødende i min celle. Hvor der går en Iron Kid derovre. Hvad? Der går en Iron Kid lige derovre. Du kan godt se ham. Hvad? Vi nakker, vi nakker, vi nakker. De står her. Kom, løb bare herom hurtigt. Fuck, der er mange nede ved Black Market. Er der? Sygt. Er der mange der nede i? Nej, men henne ved. Kommer der? Okay, der kommer en efter dig. Danny, løb. 1 og 3 op dernede nu. Hop nu. Sådan. Så sælger du bare. Sådan. Satan, mand, nu. Jeg har 1755, så nu kan jeg sgu bo længere i min celle. Nej, det behøver du ikke mere. Og jeg kommer jo ikke ind tit, mand. Men hvorfor skal du bruge alle pengene ved cellen? Så skal du bare have flere og flere brød, jo. Jamen, jeg bruger ikke alle på celle. Skal jeg det? Ja. Hey, hvad laver du? Nakker det. Hvad dræbte du egentlig? Hvad laver du? Spasser. Stop det med det der. Booster dig. Altså booster dig, så vi skal gå. Hey, kan man ikke booste dem der? Hvad? Så de rører ud over. Nej. Hvad fanden blev jeg? Hvad er det? Det var der, hvor jeg skulle have Death Strider sko. Ikke? Jo. Jeg går lige over i min celle og henter nogle, ikke? Ikke? Jo, jeg går også lige over i min celle. Ja, jeg har min egen celle. Nå, ja. Death Strider sko. Nu har jeg det her. Fanden er det, jeg bor? Det er lidt længere hen. Det er Så er det vist her. næste. Øj, hvor er det fint. Ja. Ej, jeg kunne til nogle over. Jeg køber lige lidt mere. 2 dage. Sådan der. Hvor mange penge har du så? Jeg har 1155. Kommer 0. 0,0. Ja, det er rigtigt. Jeg har kommet 5. Han, Han har 0. Han har ikke noget på, så hvor kan man købe henne? Hvad skal man skrive? Skråstreg hvad? jamen, det kan man ikke have. Så skal du løbe hen til tingene. Skal man? Det er det, jeg ude på. Nå. Ja, det kunne du jo bare have sagt. Skal vi ud og nakke nogle pakidioter? Jeg er over ved... Men, ja, altså, jeg er over ved jeg er over ved den træform, hvor Black Market er. Jeg er her. Jeg er over ved den næste træform. Hvad kan man fisk? Hvad fanger man så? Fisk. Nej vel? Jo, Hvor lang tid tager det? meget lang tid. Svær. Hvad? Jeg døde. Nå, heldig at komme af med min blod. Shit, mand. Nakkede du dem? Hvorfor? Du er langt væk fra mig. Hov, det var sgu da den forkerte vej, det der. Jeg ligger vist Iron Gate i min celle. Er ikke den her vej, jeg skal? Til 4. Hvad? Nej, det er 3. Er du sikker på, det er 3?
sgu nok. Ja. Hvad fanden er det? Jeg kan slet ikke finde rundt lige nu. Det er jeg kraftedeme igen. Nå, det var fordi jeg kom til at gå den der vej. Jeg skal bare den her vej. Har du ikke noget rustning? Nej. Vil du gøre det? Jo, det regner jeg med. Nu er jeg ved Black Market. Fuck, jeg er god til det der hoppe noget der. Ja. Jeg bliver jo totalt boostet. Er du? Mhm. Er der nogen andre bag dig? Nej, det tror jeg ikke. Prøv lige at kigge. Nej. Det er ikke den der, det er den der. Tommy det lommy. Så kører det sgu. Jeg skal også have noget mad. Kan man godt spise den der fisk? Fedt. Ja, der. Det var Der. godt taget, du har nemlig 2 sko. Du Nå. har bare ikke sko på hovedet, ikke? Hvad fanden er der i en hjelm? Jeg tager den der Det hjelm. var nok, nej, Hvorfor? det var andre kister. Den gider jeg sgu da ikke have, den der. Jamen, selvfølgelig en anden kiste. Så er den der. Er den god? Mhm. Jeg skal også lige have noget mad. Fanden har vi ikke mere mad? Hey, kan jeg spise sådan en crowlfisk? Fish. Lyder faktisk ikke. Skal jeg prøve? Hov. Ja, men Det gav jo ikke en fisende pik. hvad gav det en, eller hvad? Ja, det gav en halv. Jeg er sulten. Hold nu kæft. Mad. Nå, ja. Vi skal blive ud af den her. Skal vi hen til min egen. Det er den her. Nå, der er ikke en skid endnu. Nå, ja. Det var denne video. Vi ses næste gang.